Hej, jeg er Claus. Jeg er bibliotekar i biblioteket i Sønderborg. Og vi har haft et arrangement, der hedder Hack din musikafspiller. Hvor nogen bagefter, en del faktisk, har spurgt om, hvordan gjorde vi og hvad lavede vi. Så derfor laver vi den her lille video for at vise, hvad det egentlig var, vi lavede. Så alle kan være med. For at have de rette rammer, så har vi flyttet os ned på Sønderjyllands Retsmuseum. Som ligger også her i Sønderborg, faktisk lidt længere ned ved EUC, et stenkast fra biblioteket på Kongevej. De har åbent hver onsdag fra 10 til 15, og de er fyldt med gamle radio og andet hi-fi-udstyr, for dem, der interesserer sig for det. Det, hvad det handler om, det er, at de fleste af os, de hører musik nu til dags på sådan noget nymodens som en smartphone, eller en tablet, eller måske også en bærbar computer, laptop. Man bruger altså ikke rigtig noget anlæg eller sådan noget mere, og må tit nøjes med de højtalere, hvor der sidder i sådan nogle små ting her, eller koble nogle høretelefoner til. Og hvis man skal høre noget mere, jamen så er det nogen, der går ud og investerer i nogle store, nye, dyre ting, fordi at de skal have noget nyt til at koble deres nye maskine til. Essensen er den, at du faktisk ikke behøver at købe noget helt vildt nyt udstyr. Dit gamle medieudstyr, der står derhjemme, din radio, eller din anlæg, eller morfars gamle BO-anlæg, eller hvis du er morfar, som har et gammelt BO-anlæg, så kan du faktisk meget fint bruge det til at afspille lyd med. Og de analoge del, hvad det er i de her gamle ting, de laver en perfekt lyd, samtidig med at du har en stort udvalg og en sprød gengivelse fra det digitale. Jeg skal også lige sige noget om det der med hack, for det lyder lidt vildt, gør det ikke det? Det er ikke helt så vildt. Hacking i den ord, som vi bruger ordet, det er at tilpasse noget og ændre det sådan til, gerne elektronisk, men det kunne også være i alle mulige andre forstand, sådan til at du bedre kan bruge det her til det du gerne vil lave med det. Så når vi siger hack din musikafspiller, så er det fordi, at du skal bruge din gamle musikafspiller og koble den til nogle nyt materiale, sådan at du faktisk har mulighed for at høre musik på din måde. Det hele er meget simpelt, og det er ikke noget med, at vi skal lodde eller nogen stil, det er at vise faktisk bare nogle kabler. I alle de her forskellige maskiner, mobiltelefon eller tablet eller PC, så har de jo sådan en udgang, hvor man normalt vil koble høretelefoner til for at høre det. Det hedder mini-jack-udgang. Og den kan man faktisk også bruge, den udgang, til at forbinde det med alt muligt andet. Hvis man nu tager sådan en kabel her, hvor der er mini-jack i begge ender, det er sådan meget standard, kan man købe rigtig mange steder, så det er telefonen, så kan man forbinde det med de fleste nyere ting. Det er også derfor har den her masse med sådan forholdsvis ny. Så skal man bare hente dens outlet ud indgang ind med den, og så vil du kunne spille musik herfra, eller lyd, podcast, hvad den kunne være, og ud på den her i god høj lydkvalitet. Og den er også bærbar, så du kan tage den med ned på stranden, så kan du putte batteri i. Har du noget, hvor det er lidt ældre end det, så kan det godt være, at den har brug for en lidt anden indgang. Det kan være, at den har sådan en stereoindgang her, ikke også, for den med to, det her to hanner. Så kan du få enten et kabel, hvor der er en mini-jack i den ene anden, og de her to udgange i den anden, eller du kan gøre ligesom mig her, jeg har sådan en lille omformer med en mini-jack kun her, som jeg kan bruge til mit lange stik, og så kan jeg sætte det bagom i, hvis man nu har et anlæg fra sen 70'erne, start 80'erne, så har det været meget brugt sådan det her, til en AUX-indgang. Det er en tredje mulighed, og ældste. Det er sådan lidt tykkere kabel, men det er et kvalitetskabel. Det er til sådan en dimindgang. Det er en dim 5, og det findes også en dim 7. Dem, hvor det kører rundt og bruger, eller dem, hvor der har en gammel BO, de vil få det meste af sådan en indgang her. Stor, rund, og med en lille række af ben hernede. Dem vil du kunne koble til din gamle anlæg fra 60'erne, 70'erne, og måske også endda senere. Og så kan du faktisk få lyde den vand over. Det er godt for, at den ikke har en AUX-indgang, men så har den en fono eller tape, som du kan bruge i stedet for. Det var det. Simple as that.